Fordomme? Jeg sidder alene i bussen, for det meste med den propfyldt. Jeg oplever folk, de skifter samtidig også fortov. Folk kan gå forbi mig. Jeg oplever ældre damer, der stopper op, fordi de ikke føler sig trygge ved, at jeg går bag ved dem. Og jeg er blevet bedt om at vende mig om i svømmehallen, fordi at min rygtatovering er lidt for skræmmende. Og så er jeg blevet bedt om at tage handsker på og have stis på i byen, hvilket er latterligt, fordi så har jeg tabt en flaske og blevet smidt ud. Så man oplever lidt af hvert, men også de positive ting med det. Og hvad er det for noget? Damerne. Jeg har set med mange damer ved det. Indtil videre så kan jeg godt sige, at jeg kan tage til Holland, Sverige, Schweiz, Amsterdam, Rotterdam, St. Baden i Schweiz og nu også Tyskland, uden at skulle tænke på hotel. Fordi jeg har så mange, der gerne vil møde mig, jeg har så mange, der gerne vil sådan, lade mig bo hos dem.